det kører. Ja. Men det er ferie til. Jeg har også skrevet, at der vil være meget trafik på vejen i dag. Det er lørdag, det er jo bytte i dag. Det er 29. Er vi ikke lige færdig med 28? Nej, jeg er ikke færdig med det. Det er den, der slutter i morgen, ikke? Ja.